Hej, i denne her instruktionsvideo vil jeg fortælle jer om multiplikationsprincippet. Multiplikationsprincippet bliver også lidt nemmere oversat til at faktisk hedde, eller kaldes for gangeprincippet. Og det gør det, fordi at multiplikation betyder rent faktisk for gange. Så gangeprincippet er den lidt mere humane måde at forstå det her princip på. Lad os prøve at se rent praktisk, hvad det er, vi skal gange, når vi har noget med sandsynlighed at gøre. Vi kan lige sætte en scene her, at det her det går hen og bliver en terning. Lad os se en gang. Og vi har en terning, og jeg går for at vide, at jeg skal finde ud af, hvad er sandsynligheden for, at jeg slår en 6'er 2 gange i træk. Så altså både en 6'er i første slag og en 6'er i andet slag. Der må være en 6/6 chance for, at jeg slår en 6'er. Det er en 6-sidet terning, og det er ikke en snydterning, så der er en 6'er på terningen. Det må der være en 6/6 sandsynlighed for. Og det er der også anden gang, jeg slår med den. Så derfor er det en 6/6 sandsynligt for begge slag. Men samlet set, hvis jeg skal sådan komme med den samlede sandsynlighed for, at jeg både slår en 6'er i første slag og i anden, jamen de her keywords, de betyder rent faktisk, at jeg skal have gang i gangeprincippet, og derfor skal jeg gange en 6/6 med en 6/6, og får derfor en 36/6. Så der er rent faktisk en 36/6 chance for, at jeg slår en 6'er med en terning 2 gange i træk. Det er gangeprincippet, når de her keywords de optræder både og. Så det kan man prøve at huske på, at når man har en opgave, så de her ord de indtræder, så er der stor sandsynlighed for, at vi skal gange. Så det kunne være en stor hjælp til jer.